tillykke til natteravnene med det gode resultat, at det ikke bare er forældrene, der synes, at natteravnene gør et godt stykke arbejde. Det er jo sådan set vigtigt, at det også er de unge mennesker. Og jeg synes, det er alt ære værd, at rigtig mange natteravne frivilligt yder en indsats. Altså, vi har en tendens til, at vi beder samfundet om at sørge for alt mellem himmel og jord. Men hvis et ung menneske skal i byen, så kan samfundet ikke sørge for alting. Så er det super godt, at der er nogle genkendelige natteravne derude. Så tak for en meget, meget vigtig frivillig indsats. Og jeg synes, det er stærkt, at også de unge mennesker synes, at det gør nattelivet tryggere, og ikke bare ser jer som en pestilens.